Jeg har jo fået sådan en dejlig hyggeopgave i opgave 3.6. Og første opgave, det er, at jeg skal beregne afskrivningen på teknisk anlæg og maskiner for 20x5. Og det har jeg gjort ved at lave en udregning på den årlige afskrivning for hver enkelt maskine. Så som I kan se her, så skal maskine A afskrive 30.000 årligt. Maskine B er det 28.000 årligt. Og maskine C ligger normalt på en årlig afskrivning på 20.000, men fordi maskine C er blevet solgt den 1. i 10., skal der kun afskrives på 9 måneder, hvilket udgør 15.000 kroner. Maskine D skal afskrives 16.000, og så er der maskine E, som først er blevet indkøbt i 20x5, og skal afskrives på i 9 måneder, hvilket udgør 12.000 kroner. I alt giver det årets afskrivninger 101.000. Så har jeg skulle beregne fortjenesten eller tab ved salg af maskine C, og det har jeg udregnet ved at lave en afskrivningsplan, i og med at maskine C er indkøbt i 20x3 og bliver solgt i 20x5, hvor der er afskrevet 9 måneder i 20x5, så ender maskine C med en værdi på 75.000. Men virksomheden har valgt at sælge maskinen til en salgspris på 60.000 kroner, og der vil derfor være et tab på 15.000 kroner. Så skulle jeg vise bogføringen af salget på maskine C på de her T-skitser, vi ser nedenfor. På alle T-skitserne, der arbejder vi altså i aktiver. Det jeg valgte at gøre først, det var simpelthen at debitere på banken, i og med at vi har foretaget et salg, og derfor får nogle penge ind. De 60.000 har jeg så krediteret på en konto til tab eller fortjeneste ved salg af maskine og anlæg. Og her har jeg også krediteret 45.000, som udgør alle de afskrivninger, som virksomheden har haft på maskine C. På den her konto er der også debiteret 120.000, som altså er kostprisen på maskinen, da virksomheden indkøbte den. De 120.000, som er kostprisen, er krediteret i afgang i året, og så er de 45.000 debiteret i tilbageført afskrivninger ved salg af maskine. Og det var altså de her afskrivninger, som virksomheden har haft al den tid, de har haft maskinen. Så har jeg udarbejdet en anlægsnote for teknisk anlæg og maskiner for 20x5. Det jeg startede med at gøre, det var at finde en kostpris primo, og det gjorde jeg ved at lægge kostprisen på maskine A, B, C og D sammen, og det gav 536.000 kroner. Så er der en årets tilgang, i og med at virksomheden har tilkøbt en maskine E, som har en kostpris på 80.000 kroner. Så er der også en årets afgang, i og med at virksomheden sælger deres maskine C, som har en kostpris på 120.000 kroner. Det giver altså en kostpris ultimo på 496.000. Så har jeg lavet en udregning af de akkumulerede afskrivninger primo, som man også kan se ude i højre side. Her har jeg lagt alle de tidligere afskrivninger sammen, og det giver altså 250.000 kroner. Så udregnede jeg jo tidligere årets afskrivning, som udgør 101.000 kroner. Og så er der den her tilbageførsel af afskrivninger på afgang, som altså er de her afskrivninger, der har været på maskine C, og som udgør 45.000. Det giver en samlet akkumuleret afskrivning ultimo på 306.000. De akkumulerede afskrivninger ultimo på 306 trækker jeg fra kostprisen ultimo på 496, hvilket giver mig en bogført værdi per den 31.12. på 190.000.